Hej, velkommen til Hedderens kanal. I dag skal vi spille sådan noget, der hedder Yogbox det er Technic Launcher, og så har jeg lyst til at spille spillet. Fordi at vi skal også have nogle andre spil end bare på Counter-Strike og de andre gameplays jeg har, eller de andre vlogs jeg har. Derfor vil jeg lige... Så det ser faktisk lidt anderledes ud. Der er høn, og der er katte med, og der er det hele med. Den kat. Misa! Misa! Fuck ja. Nå. Jeg har også det der kort op i hjørnet der, som vi kan se. Det er den der dragon. Så der er det så også. Fanden der på ned. Så tror jeg, her vil jeg bo. Bare lad os gå i gang. Vi starter med sådan nogle standard ting. Og så hvis jeg holder kontrol ned, så zoomer den, så... Så ja. Vi har nok kul, og så skal vi have noget træ. Gør den åndssvagt travlt, når de har lavet den der går for. Det er dejligt. Det er dejligt, at jeg fælder helt tror jeg der. Ja. Det var... Nej jo. Kæft, dyr. Sådan der. For dyr, der siger sådan der. En gris eller sådan noget. Dø, gris. Hvad fanden er det for noget? Ej, en skildpadde! Ej, også en krokodille. Gå ikke med dig. Epic shot. Okay, slap af, Rasmus, slap af. Fik vi den? Miskat. Okay. Vi skal æde med, at vi har lavet noget. Hvad fanden er det, der siger nu? Hvad fanden med jern, der man? Fordi jeg snakker lidt, det er fordi, jeg gider bare ikke til det.
Jeg koncentrerer mig. Fornemmelse på det, det er rensfløde sted. Nå, det er min, den her. Så se, når jeg hugger der. Falder helt smadret. Det er også lidt dejligt. Eller nemt plukke ind. Fuck er din scheisse-lyd, mand. Okay. Jeg tror, jeg skal bygge mig et hus. Jeg tror, jeg skal gøre det her pænt herude. Hvad er nu det?
undskylde, at der var lige sådan et hurtigt stop. Det var fordi, at mit bandicam, det folk er fuldstændig op. Jeg ved ikke, hvorfor de gør det. Jeg skal lige have det her. Sulten. Jeg går lige den bøvser. Vi skal ud og lede efter for. Nu er det for dyr. En skorpion. Pause, så kommer jeg tilbage, når det er morgen. Hej, hej. Hej igen. Nu er det morgen. Så kan jeg gå ud. Jeg skal. Thank you.
der Nadia. Jeg snakker ikke om meget. Nu er jeg overlevet. Jeg ved ikke, om jeg kan lidt på dig. Lol, her regner det ikke. Er det stoppet med at regne, eller? Jeg flytter herover i stedet for, men jeg laver en gang imellem. Nu er en mine, der ligger der.
Nicht gut. Pickaxe mere, så kan jeg tage den her. Nu kan det blive mørkt igen. Okay. Undskyld, der kom lige sådan lidt hurtigt stop. Fordi min computer den fucker fuldstændig op lige nu. Gå væk, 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 gå væk. Kan du ikke dø? Dø dit satan. Nå, det kan godt. Igen, så jeg vender tilbage, når det er morgen igen. Nå, jeg gad ikke lige vente til, at det bliver morgen igen. Fuck, det står en fucking spøgelse. Det er fordi, i Jokbox er alle mulige mærkeligheder. Den her episode af Jokbox Minecraft, fordi at jeg overhovedet ikke spiller mere, men det kommer nok et let's play, eller en episode mere, eller så en episode mere, så vi ses jo, vi er der sammen.